en ze hebben gekozen voor verandering. The dawn is breaking on an independent United Kingdom. L'estat espanyol ha estat derrotat. Vi skal lave i Fyns Folkeparti dokumentaren om Fyns Folkeparti. Vores parti går ind for et uafhængigt Fyn. Befri Fyn. Og jeg var sådan lidt, er det her satire, eller er det nogen, der er umanerende dumme? Og så runder man, er vi klar til det for nu? Vi vil simpelthen invitere Fyns Folkeparti ind til et kritisk interview. Dem, der er problemet, det er jyrene, og det er sjællanderne. Altså, jeg bliver en lille smule irriteret. Jeg synes, det er på kant. Hey, jeg er Birk, og jeg er formand for Fyns Folkeparti. Er der nogen her? Jeg kender Fyns Folkeparti i forvejen. Prøv at klappe en gang. Grunden til, at jeg bruger stand-up, det er fordi, det er direkte bindelæg. Og om det så er en platform, der hedder valgdebatter, eller open mics, eller hvad fanden nu er, så er det stadigvæk at nå ud til borgerne og give dem en mulighed for at høre mine stemme og høre mine visioner og mine idéer. Det havde vi faktisk ikke aftalt, at jeg skulle spørge om sådan noget der. På Fyn, der skal vi have det bedre. Det gør vi først, hvis vi siger nej til folk udefra. Det er jo ikke sådan, at folk er velkomne i mit hus. Jeg vil bare gerne have lov at åbne døren selv. Tag af en løgn, og hjemmeværende har styr på det. Fynbogen, de er det nemmeste folk, jeg kan manipulere. Har vi ikke gjort noget for partiet? Du gjorde noget for dig selv. Hold det op, John!